Han har lige drukket vand. Men det kommer bare. Det kommer bare op igen. Det er simpelthen så sundt for ham. Ja. Du er så god, Yuki. Du er så god. Du skal kæmpe nu, ikke også, skat? Jeg ved ikke, om jeg nåede at finde det. Men det er virkelig ikke sjovt, det her. Jeg prøver lige at holde det sammen på mig selv her for Yukis skyld, så han ikke mærker mig alt for ked af det, men jeg er... Det er ikke godt.